Jeg vil gerne inspirere dig til at tage med på rejsen til Kilimanjaro og Tanzania Safari. Det foregår i Afrika, i Tanzania, sjovt nok, og det er en rejse på 15 dage, som varer fra januar til marts, og så igen fra juni til september. Det er der er bedst sæson i forhold til vejr og ja, sådan nogle ting. Nogle af de her highlights her, dem vil jeg lige komme ind på, og det første, det er selvfølgelig tracket til toppen af Kilimanjaro. Alle de her dage, du går op til, hvor at du kommer gennem forskellige zoner. Der er noget regnskov, der er noget alpin ørken, og hver dag er egentlig en ny dag og en ny zone, og det er fantastisk, uanset hvad for en dag og hvordan vejret er. Nogle gange kan du være heldig at have en fantastisk flot solnedgang, som vi ser her på midten af billedet, og andre dage, jamen så er der måske sne eller regn. Det hele er en del af oplevelsen, og det er simpelthen så fantastisk. Og det samme er det med de her skilte her, der er hver gang man kommer til en ny camp, fordi den siger ligesom, nu er du nået hertil, du har nået så og så langt, og der er så og så langt eller så kort tilbage til, at du når toppen af Kilimanjaro. Og apropos toppen af Kilimanjaro, det er selvfølgelig også et af de highlights, jeg har valgt at tage med. Fordi det er jo en af de helt store højdepunkter, det er jo at nå toppen af Kilimanjaro, Afrikas højeste punkt. Den starter tidligt omkring midnat, hvor man går op hele natten, du ved ikke, hvor langt du er. Og lige pludselig så står solen op, og så kan du ligesom fornemme, er du ved at være der, eller er du der egentlig allerede. Stella Point er det sidste point, inden du når Uhuru Peak, som er toppen af Kilimanjaro. Og det er simpelthen det mest fantastiske at stå på toppen af Kilimanjaro i 5.895 meters højde og vide, du har gjort det. De sidste dages anstrengelser med måske vabler og ømme ben, det har været det hele værd, fordi du nåede det, du nåede toppen af Kilimanjaro. Efter du har gjort det, jamen så venter der en velfortjent safari, hvor man blandt andet skal ud på den her store slette, der hedder Serengeti. Man kører rundt i jeeps, hvor man spotter løver, hyæner, giraffer, zebraer, alle de her dyr, som man gerne vil se, når man er på safari. Guiderne, de er skidedygtige til at vide, hvor de befinder sig henne, og kører derhen, hvor der er god mulighed for at se dem. Man skal også ned i det her krater, der hedder Ngorongoro, som er et stort vulkankrater. Der kører man også rundt og spotter flere dyr. Der er god mulighed for at se næsehorn hernede, hvis man er heldig. Og ellers så er der masser af gnuer, der er aber, giraffer. Mange af de dyr, man også har set på Serengeti, hvis man kommer derfra. Og ellers så ja, bytter man nogle gange rundt. Men uanset hvad, så er det fantastisk også at være på safari hernede. Så skal man også ud forbi nogle lokale stammer. Der er flere af dem. Man skal ud og besøge en af dem. Det er den, der hedder Hatsabe-stammen, hvor man som regel kommer med dem på jagt og ser, hvordan de lever. Og det er meget primitivt. Det er meget anderledes end det, vi kender hjemmefra. Og det samme er det ved nogle af de andre, der er Masai'er. Der er Daktoka-stammen, som man også er ude og besøge og ser, hvordan deres hverdag. Så super, super spændende at komme ud og se deres hverdag og hvordan de bor og deres hjem og sådan nogle ting. Hvordan I bor, det er i telte. Jamen, både på Kilimanjaro og på safari, der bor I forskellige slags telte, og det er virkelig charmerende at prøve at gøre det. Mens man er på safari, jamen, så kan det være, at man falder i søvn til, at der er en hyæne, der går ud på den anden side af hvad hedder det, teltet. Det kan også være, at man kan høre en løve brøle et stykke væk, og det er bare en oplevelse i sig selv. Det er selvfølgelig også en speciel oplevelse at bo i telt, men det bliver lige afbrudt af, at man lige har nogle overnatninger på hotel, mens man er afsted også. Så man lige får den her fornemmelse af også at ligge i en rigtig seng, og så er det ikke bare et telt, selvom det er det, jeg synes, der er det fedeste ved den her rejse her i forhold til overnatningssteder. Så hvorfor skal du vælge den her rejse? Jamen det skal du gøre, hvis du gerne vil give dig selv en udfordring. Du vil gerne trek til toppen af Afrika, til toppen af Kilimanjaro, et af de højeste bjerge i verden. Det er fuldstændig fantastisk, og det samme er den her safari, som venter efterfølgende, og det samme med de her stammebesøg. Så det er en blanding af trekking, fantastisk dyreliv, stammer. Det er alt det her, der gør, at du skal vælge den her rejse her. Så hvis du føler dig inspireret til at tage med på rejsen til Kilimanjaro og Tanzania Safari, jamen så skynd dig at gå ind og tilmelde dig allerede, så kan du begynde at glæde dig, og ellers så kan du lige nå at læse lidt mere om den her nedenunder.